I dag er Danish Dynamite endnu en gang rykket til det sydlige Sjælland for at besøge de to selvudråbte konger af Næstved, Peter og Michael. Det smager lidt af Panodil, synes jeg. Det er fedrin. Det er svært at køre en nicheklub i Næstved, i Næver. Men vi har formået at gøre det, og det er jo fordi, vi er kongerne. I aften skal de lancere deres nye og helt egen isbjørn-cocktail Fitness Ice på deres diskotek Sindsy. Det er i aften, at Club Sindsy de lancerer deres helt egen alkoholdrik. Fitness Ice. Ja. Vi har taget mest legendariske drinker med alle sammen isbjørnen, så vi putter lidt fedrin i. Det er hjertemedicin. Øger forbrænding. Nedsætter din appetit. Din hjerne tror, at den er på druk. Din krop er i fitnesscenter, og din pæk kigger på damer. Det er med mig ikke lovligt, men det er med mig legendarisk. Det sagde hun også i går. Jamen, ligesom andre alkoholdrikke, så skal Fitness Ice også have sin egen piger. Fitness Ice-piger. Så vi skal ud og lave et streetcast. Vi har delt nogen ud af de her kællinger. Hey, hej. Vi kigger efter nogle lækre serveringspiger. Så kender I nogen af dem? Åh, godt lavet, mand. Det bliver legendarisk. Ja, yeah, legendary. Jeg vil sige, hvis den skaldekok kommer i aften, så bliver det den vildt Folk er jo misundelige på mig og Michael og vores lifestyle. Han laver damerne fra den ene dag til den anden. Vil I lige have sådan en her? Han har et skæg som en smuk indvandrer, men han er 100% dansker. Han ser anderledes ud end de andre. Han har en lille pisk. Der er ikke nogen næste, der tør ud over ham. Han er veltrænet. Han er trimmet. Han er dejlig. Kom sindssygt. Det er fedt. Ja, indtil videre har vi skaffet to gode damer, som kan servere noget ordentligt at drikke til folk. Dermed sagt Fitness Ice. Ja. Jeg tror, vi laver dem bagefter. Ja. Udover Fitness Ice-lanceringen skal Club Sindsy også have besøg af en gæstebartender. Og deres store ønske er den skaldede kok. Men de har endnu ikke lukket aftalen, så de er noget nervøse, da en spændende gæstebartender altid kan redde aftenen. Ja, hej. Hjem? Ja! Det bliver legendarisk. Så har vi en gæstebartender til i aften. En skaldet kok. Der er masser af Fitness Ice på køl, og gæstebartenderen, den skaldede kok, er på vej. Så det tegner til at blive endnu en festlig aften i Næstved. Vanvittigt. Det bliver vanvittigt. Fuldstændig. Legendarisk. Velklass. Verdensklass. Ud af efter vi har været til vild discofest i Næstved. Stemningen er høj, og der er snart happy hour på den nye isbjørn-cocktail Fitness Ice. Det er den absolut mest legendariske release party, man kunne ønske sig for en alkoholdrik. Var der bare et par kendisser? Eller en? Skal det komme? Gæstebartender er jo noget af det vigtigste overhovedet. Ja. For en natklub. Ja. Men pludselig får Peter et opkald fra den skaldede kok, hvilket gør ham nervøs. Sidste gang de havde en gæstebartender, blev de brændt af i sidste øjeblik af fodboldstjernen Max Strudal. Jamen altså, hvor kører du hen nu? Ja. Ja. Åh, hey, skaldede kok. Hey, hallo. Vi ses. Det gør vi. Ja, hej. Han er lige lidt. Det er pissegodt, men det her. Men heldigvis er han på vej, og Club Sindsy er klar til at modtage Celebrity. I Næstved er de endelig nået til aftens helt store højdepunkt. Ja, så kommer den skaldede kok. Bare, hvad fanden sker der, mand? Den skaldede kok, ja, det er det. Det er den mest kendte gæstebartender siden Darkan. Ja. Ja. For Paradise. Der kommer lige en kælling her. Hold kæft, hvor er det godt at se dig, den skaldede kok, mand. Peter og Michael har en rigtig god idé til, hvordan den skaldede kok kan hjælpe deres nye drink Fitness Ice godt på vej. De tilbyder ham 4800 kroner, hvis han siger, at hans enorme vægttab skyldes den lækre drink, der samtidig sætter forbrændingen op. Den skaldede kok takker hurtigt ja, og festen kan til gæsternes store fornøjelse fortsætte. Hey, skaldede kok. Peter er hurtigt til at hente et kamera, så den skaldede kok kan komme op på deres Wall of Fame. Ved siden af Darkan og Frederik Fetterlein. Altså, den skaldede kok er den absolut mest legendariske gæstebartender, der har haft siden Fetterlein. Ja, fuck Fetterlein. Ja. Knuckles.
Ej, den smager godt. Tag lige en tår af den. Ej. Den skaldede kok går straks i gang med at promote den nye lækre drink, imens de to konger gør det, de er bedst til, holder gang i festen. Og gæsterne er ellevilde, både med den skaldede koks tilstedeværelse, men også den søde smag af isbjørn og efedrin. Efter en lang aften og morgen smider de to natlivskonger de sidste gæster ud, mens den skaldede kok får sig en lille pause fra de mange fitness-ejs. Det, der plejer at ske, når vi lukker festen, det er Michael og jeg. Vi fester gerne lidt videre. Stop musikken, Abel! Hallo? Den skaldede kok? Hok? Hallo? Den skaldede kok! Så vi tror faktisk, vi bliver nødt til at ringe efter en ambulance. Hallo? Ja. Så det er lidt noget lort med en død kendiskok, men så igen. Al omtale er god omtale. Ja. Så endnu en god aften for Club Sindssyg. Ja. Ja.